I gamle dage i en lille landsby langt herfra boede der en flok trolde. De levede stille og fredeligt side om side, præcis som menneskene gør i vore dage. Det var et praktisk folkefærd, og de forstod at bruge deres hoveder. De vidste også, hvordan de kunne bruge naturens kræfter. Og ikke det mindste forandrede sig, før en skønne dag, da en ganske særlig babytrold kom til verden iblandt dem. Han blev kaldt Kvark, og inden længe kom hans navn på alles læber. Kvark var en lille nysgerrig fyr, som blidt og varsomt undersøgte alt, hvad han så. Kvark viste en varm interesse for naturen. Og i det lille hjem spredte han lys og lykke omkring sig. Kvark voksede hurtigt op. Meget hurtigt. Kvarks far var glad og stolt ved tanken om, at hans søn skulle følge i hans egne fodspor. Kvark var kvik og lærenem. Kvark var en hjælpsom lille gut, og hvis nogen bad ham om at skaffe noget kød, så skaffede han noget kød.
Snart mente alle, at Kvark var stor nok til at blive sendt ud i den hvide verden. Alle var dybt bedrøvede, da han fløj fra reden. Se, så at få samlet de pakker op. Han er rigtig julehumør, hva'? Hvad var det? Så! Hvor blev alle de møgnisser af? Hey, kom så! Hyp alle mine rensdyr! Hey, hop, hey, hop, hey! Hyp! Få så fart på! Hey! Hvad er det? Kvak. Hold op med det, Kvark. Sig dig noget. Hvad gør du i min sæk? Hey! Det er simpelthen bare for meget. Kvak. Nå, så bare skrub af. Jeg skal passe mit arbejde. Julen er jo ikke det rene pjat. For søren! Hey! Stop! Hey! En anelse hurtigere, tak. Og så lidt opad. Jeg sagde opad. Lidt hurtigere. Opad, din fløjs. Opad. Hvor er han? Nu skal du få dig en julegave, du aldrig glemmer. Sluk for den der og giv mig den. Det er ikke noget for bjørne. Slip, det er min. Kom her. Bare kom her. Du skal ikke bare komme her. Så fik de en lille lærerstreg. Hey, giv mig den. Må jeg tæske ham, den lille? Må jeg? Ikke tale om. Det der er en Kvark. De bor herovre et sted, og de er farlige. Kvark, det er ikke Kvark, det er julemanden. Julemanden, hvor gaverne? Spørg din søn.
Bare vent til jeg får fat på ham. Kvak! Hvorfor det? Jeg skal give jer hvorfor det, hvis I ikke lægger dem tilbage lige med det vums. Flyt dig lidt, min dreng, og lad din far gøre noget nyttigt for en gangs skyld. Kom så i sving. Så er det slut for i år, og hvis jeg aldrig ser dig igen, så er det årets bedste gave. Achoo! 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 Julemand, giv denne gave til et andet barn. Vi vil have en fredelig jul. Godnat, skat. Godnat, mutter. Vikinger! Vi har klaret den. Båden er færdig efter alle disse år. Haha! Nu skal vi erobre Amerika! Hvad er Amerika for noget? De cowboyter! Og indianere! Og filmstjerner! Nå, hvad siger I så? Jeg siger gris. Jeg siger Olsen. Hvad? Så er det nok! Halløj, du der! Værsgo!
Jeg tør ved på, at chefen også kan spille bold. Det kan ikke. Nej. Vi holder en tiger på, Hakar. Som om det skulle være noget. Jeg skulle aldrig have hørt på dig, Ejgil. Hvad skete der? Hvad skete der? Hæng så i, folkens! Kom så! Hiv høj! En hej! En hej! Hjælp! Ombord! Op med ankeret! Du sarte ud for flanken. Kan du så råbe? Mere kul på, mand! Mere kul! Ja! Juhu! Intet kan standse mig nu! Intet! Nu vil jeg gå over i historien som manden, der opdagede Amerika! Nå, så det tror du. Pengene eller livet? Skal vi være venner? Nu skal du høre. Du holder sig, at du kommer til. Så kommer det selv. Jeg kommer til.
holder den ende af snoren, og så hiver du, når jeg hiver. Er du med? Så husk det nu. Pengene eller livet. Husk nu at hive i snoren, når jeg siger nu. Pengene eller livet. Nu. Nu. Nu! Det her duer ikke. Jeg kan høre noget. Lad være. Det lyder ligesom en hest og en Så gaber vi op, makker. Tusind tak. Tak. Nu skal jeg vise dig, hvordan man gør. Så er det hænderne op. Mig kan du ikke narre. Ha! Endelig. Jeg er rig. Guld, gøsser, stakater, skejser, moneter. Masser af penge. Ind med dem, eller jeg slår dig ihjel! Pengene eller livet. Jeg tager mig af ham. Du tager pengene. Hvor bliver du af? Kan du ikke finde dem?
rædsel har brændt et hæsligt spor tværs igennem en mægtig konges herrede kongerige. En drage er løs. Ingen våger at søge jobbet som dragedræber. Næsten ingen. Dog, det er dragedræberen. Så du er den nye dragedræber, hva'? Værsgo og træd nærmere. Det er vel nærmest et rutinejob for en rask mand som dig. Det er det rene barnemad, faktisk. Vi har bare den her modbydelige drage, forstår du. Den brænder min tobaksmarker og skræmmer livet af kvinder og børn, når jeg ved ikke hvad. Jeg kan ikke fordrage den drage. Den skal simpelthen ryddes af vejen. Du går bare lige ud og ordner den drage, og så må du ellers få lige hvad du vil have som belønning. Godt, så er det en aftale. God fornøjelse! Der røg min middag igen. Hvorfor lod du ikke mig riste ham færdig, din elendige gamle? Fordi det ikke var din tur, lille skat. Og jeg synes virkelig ikke, det er sporpænt, at der rester andre mennesker, når det er min tur. Min tur, din selvoptaget lille... Det er dig, der er en egoist, Johnny. Nå, så det er det. Har du glemt, at du ristede 2 dragedræber i sidste uge? Du åd den ene. Og mens vi er ved det, så ryger du alt for meget, og så lugter du ud af munden. Puh, helt ærligt, Johnny. Du begynder at kede mig. Så er det nok, jeg vil skilles. Også mig. Ham der er min, Connie. Jamen, det er jo min tur. Festlig lille vildbasse, ikke sandt, Johnny? Flyt dig lidt, Johnny. Lad en professionel klare ærterne. Nej, var der jo ikke meget fut i din gamle koldmule. Jeg skal give dig koldmule. Okay, fjol, sig så her. Er det alt, hvad din dårlige ånde kan udrette? Dårlig ånde. Jeg skal nok ordne den lille skidrik. Ja, vi fik ham! Se nu, hvad du har gjort. Hver eneste gang. Hold op, hver eneste gang. Mor havde ret. Du... Ja, min mor var var vidunderlig. aldeles Der biler du dig ind.
Tapre dragedræber. Nu er jeg en lykkelig mand igen. Og nu må du vælge din belønning. Omringet af røver. Deres øjne lyste af griskhed og blodtørst. De ville tage mit guld fra mig. Men så trak jeg mit sværd, og jeg skar mig vej gennem dette bjerg af fjendtligt flæsk. Og slæbte skattekisten efter mig. Men aldrig, ikke et sekund lod jeg mig skræmme. For jeg er ikke bange for nogen. Lad Odin tabe noget tungt ned på mit hoved, hvis jeg lyver. Hvem gjorde det? Jeg skal slå dig til Hey, høvding, hvad skal vi gøre? Vi er løbet tør for tryllesvampe. Det er den aller sidste. Nej, hvad? Ingen tryllesvampe. Okay, vi venter lidt med at slå dig ihjel. Hvis du går ind i dunkelskoven og plukker en hel sæk fuld tryllesvampe.
Nå, det var du længere om, hả? Og så er du nok stolt af dig selv, hva'? Det er de forkerte svampe! Kan du aldrig gøre noget rigtigt? Lad os bare smage på dem alligevel. Hvad er det, der sker med mig? Se. Det har altså en mærkelig smag. Det har haft det så underligt. Jeg har det underligt. Engang en underskøn prinsesse. Hun var så ulykkelig, fordi hun blev holdt indespærret i et højt tårn. Hun blev bevogtet af en eventyrlig ækel frø, som kun ville slippe hende fri, hvis den fik et kys. Kære lille grønne ægleslimede frø, jeg beder dig. Luk mig ud! Nej, ikke igen. Hvad så, Snut? Skal farmand have en tro, der var? Skrid med dig! Tag den! Og den! Og den! Hver eneste nat blev hun holdt vågen af frøens hæmningsløse snorkeri. Hun grublede ustandsligt på, hvorfor ingen kom og reddede hende. Jeg grubler ustandsligt på, hvorfor ingen kommer og redder mig. Et stjerneskud. Så bliver mine ønsker opfyldt. Jeg er smuk, jeg er god, jeg har muskler og mod. Jeg redder de prinsesser, jeg synes om. Min lille... Jeg glæder dig bare, lille du. Jeg er den bedste, og jeg er hos dig nu. Tør de tårer bag de tårne nu. For jeg redder dig nu, snart jubler du. Juhu! Frygt ikke, min lille prinsesse. Mig og min væbner er kommet for at frelse dig. Wow, en rigtig prins. Hvad kan jeg skænke dig? Kun min sjæl, min sang om mig. Mit hjerte er dit tempel, mi amore. Jeg ejer ikke spor på denne jord, kun søde ord. Ord som for eksempel, mi amore. Du må få min hest, min arm, min lever og mit knæ. Mi amore, tag min tomme smarte gris og mit gebis. Hvad er det, jeg synger? Jeg er vanvittig, jeg er kærlig. Tøseprins! Quack! Quack! Wow! Wow!
Den hurtigste tunge i Vesten. Pas på, cowboy. Kravl op af mit hår, tabre væbner. Og hver eneste nat det ægle modbydelige snorkeri. Og det eneste han gider snakke om er fluer og atter fluer. Hør så efter! Jo! Ser du, man bliver ensom. Livet er andet end frø og fluer. Jeg er jo trods alt en kvinde. Hvor ulækkert! Min skat. Min snut. Endelig. It was summer in the small troll village, and the male inhabitants were peacefully passing their time with philosophical conversation and highly intelligent games. One, two, three. It didn't invite me. Now listen, my boy. It's time for you to grow up and learn to behave like your father. The warm summer days passed by, and everybody was preparing themselves for the winter. Hey, what's that white stuff? I don't know. Wasn't here yesterday. My son, there comes a time in a man's life when he must face the dangers of nature and go out in the wilderness to gather his own food. And clothes? Look at this. How am I supposed to survive the winter in this? Other husbands go out and catch a wolf or a bear. You never caught anything but a cold. But perhaps Quack could. That boy's just as hopeless as his father. He just can't do anything right. Oh, what a nice surprise.
lying there and letting your poor wife starve. Freeze and... Yeah, look at that. Ooh. That's my boy. Okay, you thieves, the party's over. Give me that. You should be ashamed of yourselves. And you, give me my meat, you lazy bum. Give me my bones. That's it, Sonny. Off you go. And don't forget the fur coat! Okay, you win. It's only my coat, you know. Oh, thanks, bud. Who wants a wolf coat anyhow? Let me show you something bigger and suitable. A bear skin. I'll catch you a bear. We gotta just sneak through the woods and, you know, we'll find them. Click our fingers and we'll... These are my berry bushes. Hey! Hey! Oh, thank you. Thank you. Oh, thank you. A bear coat with a bear in it. Bear? Oh, help! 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 It's a bear!